Hej, det er Alex. Velkommen tilbage til Spellbound Caves. Sidste gang fik vi fat i den lys grå uld, der står lige her ved siden af mig, inde i den bygning, der er lige herinde til venstre. Deroppe i Archmages kontor. Men vi nåede ikke at blive færdige med det her område, fordi vi fandt et område hernede til venstre. Der er det derovre selvfølgelig, vi skal over til, men der er ghastspawners og sådan noget, og det er jeg rigtig bange for, så jeg tager godt over. Og det passer ikke, vi skal bare gøre det senere. Men der var også noget hernede. Vi bliver nødt til at komme ind og se, hvad det her over det er. Fordi det er garanteret den anden uld i det her område. Så lad os få den, inden vi går ind i Nether. Og jeg skulle også have lagt det her svær fra mig. Det var dumt, jeg gjorde det. Lad os håbe, jeg ikke mister det herinde. Hvor var det, vi kom igennem? Det var her. Ja, se, han gør det her. Også sådan, så man ikke kan se det for direkte. Lige tage det her væk, så vi kan lave en hurtig retræte, hvis vi får brug for det. Sådan. Fleeception. Ja, okay. Lad os komme ind og se, hvad der er herinde. Se, der er en fleecy box derinde i midten af den her mega fleecy box. Det er lidt svært at se lige nu, men vi kan prøve at se, når jeg lige får lyst lidt op. Så vi prøver at kigge lidt på den på afstand, så kan I se, hvad jeg mener. Vi løber lige rundt om den. Søjlerne der, eller hjørnerne, er lavet af glowstone, så der behøver vi ikke lyse så meget op. Men I kan se, hvis I kigger på fliseboksen, den har mursten nederst, og så har den glas med glowstone i hjørnerne, ikke? Og det har den her kæmpe kasse her også. Så det er simpelthen en kopi af en lille fliseboks, han har lavet en kæmpe stor udgave af. Det kan være, at vi bare skal gå ind igennem siden her. Ja, nu kigger vi lige på dem her. Se om vi kan få det her område neutraliseret lidt. Der er en grund til at lyse op der, hvor der er glowstone. Se om vi kan. Tak. Ej, hvor de skyder efter mig. Look back. Jeg ved, om der er noget hemmeligt herinde. Altså, hvis jeg... Ej, der var en heks. Jeg nåede kun lige at høre hende, og så fik hun mig poisoned. Lede heks? Hvor er hun henne? Hvor er der? Ja, drik du bare din potion. Se, hvad det... Hvad godt det gør der. Der er ikke nogen heksespawner i det her map, fordi der er ikke hekse i Minecraft, der vækslede det her map, så... hvor tykt er det her glas? Er det solidt, eller? 7, 8, altså en pixel er 8, okay. Og så skal vi derop. Der er godt nok lidt mørkt herinde. Åh, der er en slime. Hvordan kommer vi nemmest derop? Igennem? Jeg tror, vi går igennem. Så kan vi også få noget glowstone her. Ikke fordi vi mangler det, men... Kommer de efter mig? Det håber jeg ikke. Jeg kunne selvfølgelig også have lavet en trappe op, men... Det her, det kan også være skægt. Og det er en god hakke, så det tager ikke så lang tid. Okay. Vi er ikke engang deroppe endnu. Sådan. Hvad har vi her? Brun uld. Ja, det var det, jeg snakkede om på et tidspunkt. Nogle gange så er brun uld, det er sådan en gimmick. Gimmick uld. Og det her, det er sådan lidt gimmick-agtigt. Okay, så vi fik en brun uld, og vi fik en lysegrå uld. Au. Tror jeg, der er mere herinde? Hvad med helt ovenpå? Jeg tror lige, jeg vil op og kigge igen, fordi det kan være, at jeg putter noget ovenpå flisekassen her. Jeg kan høre en slime dernede. Lad os prøve at kigge. Det er ikke sikkert, at der er noget, men hvis ikke man kigger, så finder man ikke ud af det. Nej, det ser ikke ud, som om der er noget heroppe. Tak, zombie. Sådan. Okay. Skal vi se, hvordan var det, vi kom ind? Det var... Var det ikke her et eller andet sted?
Hvordan kom jeg ind? Det kan jeg ikke huske. Der er udgangen. Det her var ham her, han står selvfølgelig. Thank you! Lige se om der er noget herovre. Ser ikke sådan ud. Au! Ej, der er også en der. Okay, vi skal ud herfra nu. Jeg ved ikke, om der er noget herinde, men vi har fået ulden, og det er jo det vigtigste. Så lad os spænde ud igen. Hvad med heroppe? Masser af monster i hvert fald. Men det er der alle steder, der er mørkt. Og nu har jeg ikke flere fakler. Okay. Så spænder vi. Jeg sagde, at vi spænder. Sådan. Okay, brun uld. Lysegrå uld. Fedt. Og nu skal vi så i gang med den der blaze ting der. Det er så ikke så fedt. Fordi den er svær, tror jeg nok. Ghasts. Og hvad hedder de? Og blazes. Det er en forfærdelig kombination. Okay. Lad os komme ud herfra. Så fred til at lave nogle fakler. Sådan og sådan. Så kan vi lige smide den der, den kan vi godt gemme. Væk, væk, væk. Væk. Glowstone. Det kan vi godt tage med hjem. Sådan der. Det der er ligegyldigt, det der er ligegyldigt. Nether wart, den der, den er vigtig. Vi fik lavet noget glowstone. Træ er vigtigt. Den der bue. Jeg mener, at den knockback, der er på, det er faktisk, når du slår med buen, og ikke når du skyder. Det kan være, at vi kan finde et monster og teste den på. Kan vi finde et monster et eller andet sted? Hallo? Var der noget mad herinde, vi skulle have med før? Så jeg husker, var der noget mad herinde. Det kan være, der er noget nemt at stakke. Fisk er okay. Cookies er elendige. Vi kan tage det her med, så vi kan lave... Også til de her æg med. Så. Og så hente den der uld. Og så løbe hjem med de her to uld. Vi vil lave et victory run. Skal vi have den her. Sådan. Er der noget af den her, vi skal tage med hjem? Der er mere af det der nether, glowstone der. Jeg tror ikke, vi skal have mere af det her med hjem. Vi tager sådan en der med. Okay. Jeg løber hjem med det her. Jeg havde ikke plads i mit inventory. Det er godt, jeg nåede at opdage det, inden jeg kom så langt. Ellers har jeg ikke fået den der uld med hjem. Jeg ved ikke, om der er nogen af jer, der så har råbt det af skærm. Sådan går det nogle gange. hjem, kære hjem her. Så skal vi ind og få sat dem her på herinde. Så hvad fik vi? Vi fik lys, grå, og vi fik brun. Lys, grå. Det her. Light gray. Og brun, det er helt herhenne. Okay, så vi er sprunget... Hvad var det for en lyd? De her fire er sikkert de to andre dele af Intersection 2. Jeg går ud fra, at det her det er Intersection 3, eller måske en nether. Og så Intersection 4 er nok det herhenne. Rød og sort uld plejer at være rigtig svære. Og så er der gold, diamond og iron. Vi har jernet. Lad os lave den og putte på. Fordi det ville være godt. Så jeg havde ikke nogen goodies her. Sådan. Og et kraftebord. Der. Lad os putte den på. Så har vi fået tre på i dag allerede. Det var fedt. Jern. Sådan. Så skal vi bare fylde guld og diamant et eller andet sted. Okay, jeg rydder op i mine lommer, og så løber vi tilbage. Skal vi prøve at se, om vi kan kigge på den der nether... Eller... hvad hedder den? Netherportalen? Ja, jeg kan ikke tale. Jeg kan combine den her fede bue, vi fandt, med min egen power 3. Så vi har en knockback 5, unbreaking 5 og power 3 bue. Det gør vi. Fedt. Så er vi tilbage her. Med det her arcane, whatever der hed. Jeg kan ikke huske, hvad det hed, den her bygning.
hvor vi fik en uld derop, og vi skal herover. Og nu er der blevet sprunget hul i broen. Det er jeg ikke tilfreds med. Det... Hold op. Okay. Jeg kan prøve min nye bue her. Prøv at slå med den. Wow. Okay. Så jeg kan bruge den som slå. Og jeg er ikke med at lade mærke til, når jeg rammer noget, så flyver det ikke langt væk. Det gør bare almindelig skade. Hvad er det derovre? Det er en spawner. Au. Og der er en spawner oven på portalen også. Okay, lad os løbe ind. Og fjerne spawner. Der var en garsel spawner. Der er også en her. Jeg fik den godt ud igen. Godt. Okay. Og deroppe er også en. Jeg kan godt lide den her, det her knockback på den her bue her. Det er ret underholdende. Okay. Så vi fik tre ghast spawners. Vi skal have den der ovenpå der. Det er garanteret en blaze spawner. Jeg synes at huske, at der er en masse blaze spawner herinde. Jeg ved ikke, hvad det var. Der kom en herovre fra, der er en der. Og hvis der er symmetri i hans... Ja, så har jeg lavet en herovre også. Det er svært for de fleste mennesker at modstå symmetri. Så jeg tænkte, at hvis han lavede en på højre side af, eller på venstre side af portalen, så har han garanteret også puttet en på højre side. Okay. Fik vi blazespawnerne væk? Tror jeg. Håber jeg. Piu, piu. Ind i næste uge med jer. Han blev skudt af en blaze. Hvor er han henne? Oh, ja. Skubbede hans lig væk. Eller efter han var død. Der er et skelet derovre. Okay, lad os prøve at gå ind og se, om der er de flere op, flere, om vi kan se flere spawners, der blinker. Jeg tror, det her det er almindelige spawnede mobs. Jeg tror ikke, det er... Jeg tror ikke, der er nogen spawner her. Okay, så vi skal ind i portalen. Men det er lidt noget ballade her, som I kan se. Så hvis vi nu gør et eller andet, så det giver det nemmere at komme frem. Hold op! Sæt ild i ham. De kommer over her. Okay, vi skal lige være lidt væk, så vi ikke dør. Gratis flyvetur til jer. Det gør bare ikke rigtig nogen skade, så det er sådan mest for lige at få lidt plads på ruten. Det lyder som om der er en bag mig. Det er der måske ikke. Jeg ved ikke, om det er nok, men det er ikke nok. Der må være en spawner dernede. Det er ellers... På den anden side, så... hvad hedder de? Zombies, de tracker jo. Altså, de finder dig på rigtig lang afstand. Meget længere afstand end nogle andre mobs. Det kan være, jeg ved ikke. Vi kan også bare ignorere dem. Nu har jeg ikke flere blokke her. Det er ikke så godt. Jeg håber ikke, jeg får brug for dem nok. Kommer ind i nether, hvad der så end er derinde. Nope. Gå væk med dig. Okay. Er der noget, vi kan smide det der? Derned. Godt. Og den her, den er også gået i stykker. Sådan lidt. Men den fungerer stadigvæk, ser det ud til. Så det er godt.
need to go deeper. Okay, hvor er vi henne? Er vi så? Nu er det godt nok nether, så det hjælper sikkert ikke så meget. Hvad har vi herinde? Oh, en spawner. To spawner. Godt. Så det eneste, der kan spawne herinde naturligt, det er nether mobs, ghasts, zombie pigmen. Så lad os se, hvad vi har her. Ikke rigtig noget mad. Vi kan tage dem der i stedet for. Okay. Jeg tror, det her det er fra dengang, hvor du skulle, hvis du skulle gro nether wart, så skulle du gøre det herinde. Det er derfor, der er soul sand her. Fordi du kunne ikke gro nether wart i oververden. Det var ikke muligt. Hvad har vi deroppe? Aha! Så I det? Jeg så en skeletspawn heroppe. Se om vi kan lade være med at ramme de der... Hvor var det henne? Så I ikke et skeletspawn lige her? Jeg synes, jeg så et spawn. Det kan godt være, jeg så forkert. Okay. What? Han spawnede herovre. Der er den. Du, din... Skeletbums. Nej, nej, nej. Okay. Det er som om, vi har ghasts herinde. Vi har masser af zombie pigmen. Dem skal vi lade være med at gøre sure. Så har vi en af de der gutter. Han er sikkert spawnet naturligt, fordi vi er i nether. Lad os håbe det. I kan se, det er ikke en almindelig nether. Det er en stor kasse. Kan I se, den her væg her, den er ikke naturlig. Der var en, hvad hedder det, sådan en gunpowder. Hvad er det her? December, 12. december 2011, det er da han lavede mappet. Vex learns how to farm nether wart, herby derp. Ja, så det skal man farme inde i nether nemlig. Det ser ud som om, der er et nether fortress derovre. Så vi skal nok derovre. Det var her, vi kom ind. Kan vi vide, om der er noget nedenunder her? Eller om den bare er solid? Det virker som om, den bare er solid. Okay, der er en sti her, som han gerne vil have, vi skal følge. Det betyder, at der er nok en masse spawner i nærheden af stien. De der to, de blev uvenner. Det har jeg ikke noget problem med. Jeg løber bare. Der er en spawner her. Jeg ved ikke, hvad det var. Den er væk nu. Hvad har vi herinde? Det er bare lys. Okay. Der er en trappe op. Der er en spawner. Det var en blaze spawner. Det var godt, vi fik den. Er det små edderkopper? Jeg hader små edderkopper. Nej, ja, det er så. Bastard. Jeg var ikke bange. Ej, hvor han led. Jeg kan høre en ghast. Flere frakler. Lad os bare lave dem alle sammen. Sådan. Okay, lad os prøve at løbe ind i den anden og se, hvad der er herinde. Der er godt nok spawners her. Jeg ved ikke, hvad de er. Men de skal væk. Jeg ikke slås med dem. Okay. Det kan godt være, at det var en fejl at løbe herop. Okay. Nej. Er det første gang, jeg er død siden starten? Jeg tror, det er første gang, jeg er død siden starten. Okay. Mad. Og et eller andet svær.
Bane of Arthropods, det kan måske godt imod de der elendige... de der elendige små ting. Jeg løber tilbage igen, jeg håber, jeg kan finde det. Okay, lad os prøve igen. Se om vi kan komme ind og skaffe os ting tilbage. Så jeg faldt ned fra det venstre tårn. Så vi skal over til det venstre tårn. Nu har jeg ingen armor på, så... Ja, hernede. Og der var en spawner lige der, så I det? Så vi kan få noget af det her. Der var noget armor der og der. Okay. Der er nogle flere ting. Der er nogle enchanted ting her. Nej. Jeg skal bare lige lidt i ro og fred her, så jeg kan løbe lidt væk fra alle de der. Fulgte det for mig, så tror jeg ikke, de gjorde. Jeg fik ikke alt mit armor. Hvor er mit armor hen? Det kan være, det er gået i stykker. Det er sikkert derfor, jeg døde. 1, 3, 2, 4. Min bue. Er de på vej? De er ikke på vej nu. Min mad. Det ser ikke ud som om, jeg har mistet for mange ting her. Den der, den hjælper ikke herinde, men det er en vane at have den der. Jeg skal lige holde øje med de der. Spis igen. Okay. Flere af de her. Min der. Okay, jeg tror, vi er okay igen. Jeg har brugt alt min... brugt alt mit kul, men det gør ikke noget. Okay, lad os prøve at se, om vi kan lade være med at lave det til en vane og falde død om. Fordi det kan jeg ikke lide, når vi gør. Skal du ikke få mig til at skyde ham der? Det ville jeg være ked af. Lad os prøve at løbe rundt om igen. Jeg synes, jeg så en spawner herovre. Da jeg skulle skaffe mine ting her et eller andet sted. Ja. Bastard Vex. Okay, lad os prøve det igen. Du er derinde. Godt, så lad os prøve at løbe heroppe. Vi bliver ikke færdige heroppe. Er der noget herovre? Det var der ikke. Der var mere af det der farm. Og der er også edderkopper heroppe. Ser det ud til. Eller hvad? Ja, de er så. Ej, jeg kan ikke ramme dem. Au. Rockbane, the mountain's foe. Jeg ved ikke, hvad det var. Jeg tog deres bane. Det var en diamanthakke, synes jeg, det så ud til. Efficiency 5. Wow. Den vil være hurtigere og smadre spawnere med. Fedt. Okay, det skal jeg lade være med at miste. Det er et godt item. Det var deroppe, vi faldt ud derfra og derned, og så døde vi lige der. Så lad os prøve at se, om vi kan komme derind igen. Blazes op. Spiller der det. Okay, vi fik en spawner i hvert fald. Det kan være, at vi kan komme derop på en anden måde. Nej, de er efter mig. Kan vi ikke? Det er aldrig godt at gå opad på et map. Altså at gå op for at komme op til, hvor du nu skal hen. Fordi så falder alting ned i hovedet på dig. Det er meget bedre, og hvis du kan komme ned, eller komme sidelæns til det. Kan vi komme den her vej rundt, måske? Hvis jeg gør sådan her, jeg kan selvfølgelig falde ned og dø igen, men... Nu har jeg den her fantastiske hakke, så kan vi lave vores egen vej. Ja, se. Jeg tror, det her er bedre. Der er en synlig blok her et eller andet sted. Nu skal lige lidt væk. Han er mad. Ej, prøv at se, hvor de spawner derovre. Lige her. Hvor er den henne? Der, den er der. Ja, det er godt. Slås med hinanden. Fordi
det er selvmord at blive ved med at løbe op ad den trappe der. Jeg skal stadigvæk passe på at ikke slå på de der zombie-pigmen. De er ikke sure på mig endnu, men jeg kunne godt forestille mig, at de kunne blive det, hvis jeg kom til at slå på dem. Jeg skal passe på at jeg ikke falder ned her nogen steder. Ej, han er gemt mange spore her. Der er også en der, og der er to derovre. Hej. Okay. Let retræte. Skal jeg have vores liv til at komme tilbage? Den er fed, den her hakke der. Den er virkelig glad for, at jeg fandt. Kan vi, kan vi lukke det der igen, måske? Så det er en god ting. Jeg ved ikke helt, hvad han gør. Det var ikke mig, der gjorde det, var det? Det tror jeg ikke. Jeg går ud fra, at der er en uld herinde et eller andet sted. Er du sur på mig? Det er du ikke. Jo, han er. Eller så er det noget andet, der slog på mig. Der er en spawner derovre. Hvad er det, han vil have, så vi skal gøre herinde? Spawner derovre. Shit. Nå, han døde. Godt. Undskyld mit sprog. Og det er rigtigt, jeg har den her fantastiske slå-væk-bue. Han blev skudt af et skelet. Kan vi lave en... kan vi lave sådan en her? Jeg ved ikke, hvorfor jeg sætter fakler. Det er ikke nødvendigt. Jeg tror ikke, det gør nogen forskel. Okay, hvad har vi herinde? Der er også en spawner derovre, så vi kan få fat i den. På den igen. Okay. Jeg så håber, jeg kan få mine ting tilbage. Den hakke og den bue, det var fantastisk. Dem skal jeg have tilbage igen. De andre ting kan nok erstattes. Men hakken og buen... Hvor døde vi hen? Det gjorde vi herovre. Au! Nej! Nej, nej, nej! Okay, det værste der, det var... at... der er en masse ting, der lå på jorden. Men jeg synes, jeg samlede noget af det gode op. Pokkers. Det kan være, jeg ikke skal være helt så hovedkuls at løbe ind. Og så tage lidt bedre tid. Det kan være svært, at jeg skulle tage noget armor på. Jeg har gravet lidt flere sten væk der, så det er nemmere for mig at hoppe ud over. Okay. Jeg tror, I lige får lov til at løbe med. Der er ikke så langt over. Altså, jeg klipper det bare ud, fordi... at det ikke er så fedt at se, at man bliver ved med at løbe tilbage. Men der er faktisk ikke så langt over. Så nu kan vi lige løbe det sammen. Og så håbe på, at det her det bliver sidste tur. Vi bliver også snart nødt til at afslutte det her afsnit. Det er allerede ved at være frygtelig langt. Men jeg vil egentlig godt gøre det her område færdigt. Hvis jeg bliver ved med at dø, så bliver vi nødt til at fortsætte det næste afsnit. Det ved jeg ikke. Jeg hader at dø i Minecraft. Til det lige her. Altså, vi skulle igennem den der, det der område med krystallerne, og så skal vi forbi det her tårn, og så er vi herovre. Så der er ikke så langt. Lad os prøve at tage os lidt bedre tid den her gang, i stedet for bare at løbe ind. Men jeg har ikke noget. Jeg skulle nok have taget noget armor på. Måske bare læderarmor, indtil jeg får de andre gode ting tilbage. Vi har heller ikke fået ulden derinde nu. Der må være en uld derinde et eller andet sted. Lad os prøve at se. Så de er jo alle sammen her, så hvis vi prøver at løbe den her vej rundt måske. Hvad så? Ej, hvor de skyder efter mig. Nej. Jeg skal tænke. Okay, sidste forsøg i den her video her. Nu har jeg taget mit armor på, og et sværd og noget mad, og nu tog jeg lige et golden apple. Så jeg måske har chance for sammen. Er de efter mig? De er efter mig. Skal jeg kigge i dit inventory? Hvorfor er de efter mig?
Det er rigtig skidt, at de er efter mig. Jeg bliver nødt til at bare kite det. Jeg kan ikke slås med det her. Jeg bliver nødt til at kite det. Forsøg at skaffe mine ting. Nogle af de gode ting. Lad os se, det er ikke så godt det her. Så løber vi lige der. Vi skal lige se, hvad vi har fået. Så spis. Men de vil være alle steder, de der zombie pigmen. Jeg fik buen. Jeg tror, jeg fik buen. Jeg kan ikke se hakken. Den er garanteret blevet sprunget i luften af ham der. Der er nogle pile der. Det er bare XP. Vi løber lige væk igen. Ej, den der hakke der, den var så god. Der var fortune på, så jeg kunne have fået mere kul. Og hvis vi finder diamanter på et tidspunkt, så ville det også være fedt at have fået det. Det er godt nok lidt nedover. Hvad er det her? Det er bare en knogle. Vi kan heller ikke bruge for lang tid, fordi vi har kun de 5 minutter. Og de holder op. De har glemt mig igen, eller hvad? F3B. Okay, det lader til, at zombie pigmen ikke er sure på mig længere. Det er i hvert fald godt. Vi har alle de her bueskytter her, men det er der ikke faktisk noget. Okay, flot. Det er, når skeletterne de skyder zombie pigmen, så tror de, det er mig, og så bliver de sure, og så går hele verden i stykker og løber efter mig. F3B, slå det derfra igen. Okay, jeg fik min bue tilbage. Og det er det. Nej, her er hakken. Fedt. Okay, svært, det var også godt, men det lader til at dykke. Men hakken var det vigtigste. Se lige, hvor nålepudet. Sikke noget. Okay, jeg vil stoppe her for i dag. Vi må fortsætte næste gang. Jeg løber tilbage og skaffer nogle bedre ting, så vi kan komme ind. Men jeg vil stoppe her for nu. Det er allerede blevet alt for langt, det her afsnit. Tak fordi du så med. Pas på dig selv. Vi ses næste gang. Hej hej.